Bare start den derhen. Hey. Hej. Samuel får lov til at sige det i dag. Ja, i dag er det mig, der skal starte introen. Hej YouTube, hvad så? Velkommen til Møjstergon. Det er stille og rolig episode, vi skal prøve at finde dækkeudsted i dag. Har I hørt? Er vi enige, folder? Ja, vi skal finde. Ikke, dreng? Ja. Og Og, vi har ikke noget vand. og det er lige blevet dag, så vi kører lidt godt på den. Og som I, hvis I nu bliver forvirret, som jeg nogle gange gør, når jeg sidder og kigger Og jeg har brug for vand og mad. streams, Ja, ikke? spiser det. Så er det Jonas, altså ham folder her, i ser stream. Jeg er fuld mad. Der er ild i vores farm! Er der? Shit! Hvad skal vi gøre? Ja, pust! Vi lader bare være med farm i den der, okay? Skub på det! Vi laver bare... Hjælp! Vi laver i toppen. Skub på det, det hjælper ikke. Så der. Det hjælper. Lad være med at slå på den her. Vi leger ikke med den her farm mere, okay? Hvad sker der til det nu? Jeg vil ikke ødelægge farmen. Den her farm. Undskyld! Det er Samuel, der sætter ild til den, mand. Samuel, din nære. Undskyld. Jeg sagde, det var dumt at bygge det der. Nej, det er Samuel, der sætter ild til den. Kom nu, vi har ikke særlig meget tid, vi skal skynde os. Det sætter ild igen. Kig, det brænder lige igen. Okay, fint, lad os gå over til det møjsegården der. Bare lad det brænde, fuck det. Ja, Men så. vi bygger det bare igen. Møjsegården. Der bare øller. Møjsegården, mand. Han er vel lige på, hvad skal lige noget at drikke. Skal vi ikke tage over til det der skib først? Skib. Vi skal i hvert fald hen til flyde og få medicin og cola og sådan noget. Ja, jamen, det skal vi først. Men lige Når nu, vi vi har fået kommer. dykkerudstyret, så kan vi gå direkte over og hente Hvor er Climax. Hvor er henne? Hvis I vil. Har I allerede skrevet venligt på mig? Vi skubber det, de brødre, Samuel, hvad sagde vi til dig? Vi skriver nu. Ja, min far han hedder Jakob Ruhl nu. Gør han? Det gør folk også. Hvad? Hvorfor svømmer vi? Oh my god. Adam har græs på sig. Ja, men det er min skin, som er blevet plant kort. Samuel, tager det sammen. Hvorfor laver du lyd lige så snart vi begynder at optage? Shit, hvad er det her? Han Hvor er det basen? på mig. Se det der. Adam. Det er sjovt. Ah, sjovt. Oha. Hvad en gris. Hjælp mig. Jeg kan... Hallo, dreng, der var en kannibal, der bøssede. Max, kan de med? Kom og hjælp mig. Så kan du lære det, men fuck dig. Løb bare herover, mand. Kom, vi løber. Vi går her. Jeg har ikke energi til at løbe over til dig. Fuck ja. Jeg vil ikke, så kommer vi forældre ind og slår mig, så lader vi ikke være tændt. YouTube. Skriv til børnefejden. Hør det. Børnefejl. Folder, skal vi over vandet? Ja. Hør til kannibalens stemme. Ja. Var det seriøst monsterkannibalen? Det er den. Hvorhen? Vi er på vej over her, så. Den ordentligt dot. Altså, var det morkannibalen ligesom far? Nej, det er ikke. Ærligt, jeg tror, du var forvirret, den der kannibal, som kom hen til os. De kaldte den der morkinde vent, ikke? Kom, okay, fint nok. Fuck, du er skæv, folder. Det er til, det er til. Hallo, lad os lige danse rundt om juletræet her. Ja, vent lige på mig så. Jeg tror det er Okay. på... Ja, nej, det er ikke sådan den her. Konfetti og slik på juletræet, men man må ikke spise det eller sådan noget der. Hey, tag de der staffakler. Hvad? Konfetti og slik på juletræet. Ja, og Men vi må ikke spise det. det skal ydes før, det skal nydes eller sådan noget. Skulle det? Var der ikke sådan noget i den? Det skal ydes, før det kan nydes. For helvede, at der var fanden tanker, der peger. Jeg har nu, dreng. Vent lige på mig. Ligger vores Hey, der er en svamp her eller sådan noget på det her træ. ligger vores gamle base ikke tæt på her? Jo. Lad os lige tage over til den og se, hvordan det ser ud, når der ikke er bygget noget. Nej, det er bare, der er bare en båd. Ja. Det spiller tid. Hvor jeg fanden falder her. Og jeg har fundet Så flere. var din kæft. Hvordan tager man de der blå bær? Holder I ind på dem? Der. Det er ikke blåbær, Adam. Det er da ikke det blomster, der dræber dig. Nej, det Jeg er spiser de der sorte bær, de smager sindssygt godt. lige da jeg spiste de der bær, ikke? Der skete der et eller andet. Altså, og så blev min skærm pæn. Min skærm Her blev ligger rundt. der dynamitter og jeg ved ikke hvad. Ja, du havde et af nogle stille, okay? Og den her gang kan vi alle sammen få den jo, fordi at, det er den nye opdatering, der bliver det delt op. Ja. Er der allerede? Nej, men den modden X er der ikke. Bare så Er den ikke? Nej. Den er rykket ned i en cave nu.
Skub og døde. Det var også sindssygt let at få den bedste axe eller sådan. Økse. Nok til en creme. Ja. Der er kufferter her. Jeg har også fundet en kuffert. Jeg har taget dynamit. Oh my god. Sodavand, Der er også sodavand, ordentligt mange flærse der andet sted. Nå, der er dynamit herovre, dreng. Det var sodavand, jeg har Jeg sodavand. har taget Kan man ikke flere smadre de her kasser? Jo, du skal bare slå ned på dem. Det gør jeg også. Kom her, prøv. Der var også flærse et sted. Der er en flær her. Jeg kan... Hey, drik sodavand og sådan noget. Jeg har taget... Der er ordentligt mange piller i kufferterne. Caven er her, dreng. Vent lige. Så der skal lige have... Hallo, kom lige her og spørg og se om I kan smadre kassen. Hvor er du henne? Den der! Ja. Derhen, det var ikke sådan. Nej, Hey, dynamit. Paul, hjælp mig! Hjælp mig! Bag mig! Paul, hvorfor? Jeg kan gå væk fra mig! Hjælp mig nu! Kom nu! Shit. De frahøjer Johannes, men kom her med dem. Kom. Kom og big Thomas, man ikke? Der er masser af sodavand her. Jeg har taget det. Og der, vi går ned i caven nu, dreng. Vent lige. Der er sådan nogle kasser her. Ja, hvor mange flærse fik I? Jeg fik... Hvor er der flærs hen? Jeg fik kun én. Jeg fik 2. Hvor er der flærs? Og hvor er der flere sådan? Der er en i et Jeg har fået en, hvis han ikke engang ved, hvor flærs er. Det var. Jo, jeg har taget en. Der ligger en så lige her. Her har jeg fundet dynamit også. Ja, det fandt jeg før. Shit, det er ikke mit. Hvad? Fuck ja, jeg går ned i caven. Kom her. Vent lige, Ja. man. Hvad laver du dig for, eller? Der er pænt langt ned. Roller. Okay, kom, lad os gå derned. Der er sådan en tennisbold. Der. Hvad? Okay, kom, lad os gå derned. Jeg smider med det i sin taske, de der sodavand. Jeg har sagt det, jeg skriger, hvis jeg stod egen i lås. Nej, jeg er allerede nede. Hør lige på mig. Den her omgang. Jeg er stadig ovenpå. Jeg har fundet det der TNT, eller hvad det hedder. Det har vi også. Hvilken vej var det nu, dreng? Jeg har kun 4 flash. Jeg har ikke andet. Det er den anden vej, var det ikke? Er jeg allerede nede af det? Oh my god, det er husen, ikke? Er der en anden vej? Nej. Det er den Der er vej. altså kun én vej. Ja. Jeg ryster allerede. Hvor er det, man går ned? Hen? Du har været opmærksom på, at der er et sted, der siger psst. Der er Og jeg har snackbars. fundet et map. Adam. Hvor fandt du det? Det ligger her på gulvet. Roger, kan jeg lige få hjælp til at Der ligger 2 medicin. Ja, der er en map. Ja, papir, ikke? Jo, så der jeg har fundet den. Hallo, kan jeg sætte dig? Noget af mappet, det har fundet. Ja. Og shit, Og medicin. Da vi var her for første gang. Hun må vælge på mig. Der er Ja, det var cave. mig, der fandt den, Nå, ikke? dreng, det er cave-mappen. Vi kan finde mere map. Det er cave-mappen. Hvor fandt I map hen? Jo, og der ligger også kompas her. Hvor? Jeg har deres hånd. Jeg har fundet kompas. Jeg har også fundet Nå, kompas. jeg har også kompas. Det er Ja. cave-mappen. Hvor er det? Hvor ligger kompasset i... På hans hånd, på hans hånd. Paul, Jeg har fået det. Lad os gå, kom. Jeg havde Nu skal jeg skal lige have... Vælg, hvor man vælger. Jeg skal lige have min axe og mine clothes. Ja, I løber bare fra en, og I er lige glade med holdet. Nej, det er bare roligt nu. Paul, nej, han har brugt altid sin lygte. Jeg bruger min... den Har du der- lygte? Jeg bruger min lygte. Jeg bruger det på Ternekage. Oh my god. Motherfucker. Hvor er I henne? Get. Der er monitor. Det er herinde, tror jeg. Der var monies der. Ja, der er den. Hvor? Adam, Nej, kan du det sige, var da vi også gik? lidt over det. Bilder mig. Nej, hurtigt. der er den. Ja. Det var herinde, mig og Adam fandt hvor det. det der pst kommer. Eller nej, vi er direkte herhen. Det er Jeg her. fandt en bog. Jeg fandt en bog. Det er her ikke. Jeg har fundet rent. Og lort. Jeg har fundet billeder og alt Jamen, muligt. det var ikke her. Lort. Det var her billeder og sådan noget. Det var ikke her, det var. Det Man ligger kan herinde. ordne tegn, det er meget godt jo. Altså hvis det bliver nat, ikke, så bliver det bare her. Nej, jeg husker altså, at det også var inde med bogen. Ja, Adam, mig og dig, vi fandt altså det her. Bliv væk. Ja. Hvad sker der? Bare lad Du skal crouch. Samuel crouch. Tak. Fuck, hvad skal vi gøre ved nu? Ja, lad os prøv at gå gå det. længere. Og lad os gå længere. Vi ved ikke om... Husk at tage alting især med monies og sådan noget. Ja, jeg har ordentligt mange money, så $29. Jeg har Der er 72. 2 veje, vi kan gå nu. Hvilken vej tager vi? Den Højre. med dødningerhoved, eller... Ja, jeg synes, vi sætter det med dødninghoved. Okay. Der er også en kannibal derinde. Held for ikke på først. Held for at gå først. Okay. Nå, okay, Folder går først. Okay, jeg går bagerst for at sige hellere. Okay, fint, jeg gør nok.
Jo, I kaster mig som hunden op i luften. Jeg vil ønske ikke, så man kunne glide ned og sådan noget lort med, så vi skal gå. Ligesom Black Ops, ikke? Hey, der var et eller andet deroppe. Adam, prøv lige sådan en refleks ting. Hader, ikke? Prøv at forestille dig, hvis man nu en slider, den går ud, ikke? Og så lige når du tænder den, så kommer den tilbage og siger Det gør fucking. sådan der. Hey, hvad er Har det vi der ikke lige været der? her før? Willy? Computer! Mor Kennebane. Vi ses her, Der ved, det der med babyerne. Der er simpelthen, Jørgen. Jeg I kan kaster en... sagtens, Ja, jeg ja, kaster en... sagtens dræbe den. Og jeg har ikke flere alkohol. Jeg har flere på Vent, venstre vent, side. vent. Skal jeg flere? Jeg kaster dynamit. Ja, det er ikke engang løgn. Bare Løb. Ja, kaster du. Det kommer! Jeg så fast dig. Fuck, tæt. Løb. Skal vi ikke bare gå ned igen? Nej, nu går vi til venstre. Hjælper! Går vi til venstre Det nu? var så tæt på det vildt, mand. Samuel, Jeg sprang. Jeg sprang, dreng. Lad os gå derned igen, mand. Nu når vi har brugt en styr, så indtil der spawner en ny en. Jeg har sprunget. Det var så. Blev du bare dernede i en kælling? Jeg kan ikke gøre noget. Jo. Det var, Fuck, der er allerede spawnet en ny en. det var så tæt på det er vildt, mand. Der er allerede spawnet en ny en. Hallo, lad os bare lade være med at lege med den. Hvad med at lege med den? Jeg venter op. Hurtigt det der. Jeg venter op. Tissemand Jørgen, der er der. Okay, vent. Inden I vækker den, så kaster jeg lige en dynamit. Jeg har allerede tændt. Vi har tændt dynamit. Det kommer med 2 ben! Jeg kan ikke se vej. Det kommer! Shit, det kom. Okay. Fuck. Ikke. Den er lige færdig, Løb. Det kan lave alt, der synes så hop. Alt det spil gik ned, og så hopper der. Løb. Det bliver ikke efter smør. Det bliver ikke Det efter er ikke efter smør. Vi går bare til venstre, vi går Det bare er til så tæt venstre. på, det er vildt. Nej, lad os lige prøve en sidste gang. Der må ikke ændre noget dyrbart derinde, husk det. Nej, vi går videre. Okay, vi går den anden vej nu. Nej, det er meget sjovt. Lad os lige prøve. Ja, lad os lige prøve at gå derind en gang til. Jeg kan ikke gå først. En eller anden går først. Det er så tæt på, det er vildt. Jeg har en ulykke. Jeg går først. Jeg tror også, jeg stadig knatter noget. Fuck. Og jeg tager ikke mere. Adam går forrest. Jeg tænder dynamit nu. Jeg tænder dynamit. Fuck, den er bare jaget os helt over til... Jeg tænder. Den er der. Den er der. Der er lys på den. En eller anden kaste en dynamit. Det kommer nu. Og nu. Okay, jeg kaster en molotov. Jeg Oh kaster shit. selv. Jeg kaster en molotov. Nu, kast. Kast. Ja, Kom. musical. Jeg kan ikke basics mere. Der kommer to fuck. Nej! Jeg kan høre den. Shit. Den er lige bag mig. Shit. Den er der ikke mere. Er du Hallo, lad os gå den anden vej nu. Det er ligesom at mobbe Martin Mongolian. Lad os bare gå den anden vej nu. Kan I stadig huske ham? Det tripper vi ikke. Og så ham vi trippede, kan han cykle efter sig sådan noget der. Prøv at spytte efter sig. Så spytter han lige ud, så kom. Hallo, vi skal altså dernede. Jeg er ligeglad. Ja, vi skal. Igen? Der er rigtig mange På kandidater. den væk. Ja, men okay. Vil I hellere rigtig mange kandidater, eller vil I en rocket bag? Rigtig mange kidbæk, og den der morkidbæk, den er jo sjov. Det er sjovt. Det suger din. Jeg er død nu, dreng. Døde du? Nej, de Hvor er du? Jeg ved de på mig, men I skriver mig direkte. Money on my mind. Jeg glæder mig til at se den her episode. Ja. Der får mig hele tiden nye penge der. En kasse. Skål. Nå jo, det er en slags kasse, der er sådan her. Perfekt, vej skal vi gå. Jeg tror ikke, Den den vej. smadrer. Højre eller venstre? Altid venstre, som kan Nej, morkidbæk. der er højre. Højre. Hallo, Adam lys lige herovre med lys. Jeg går først, så. Ja, du går først. Morkidbæk. Og der ræb han. Hvor er I hen? Hvor? Okay, skal vi gå Nej, ned jeg ad... tror, Jo, her gik vi en gang. Vi Jeg gik har en gang her. fundet. Hvad? Jeg tror altså, at det var her, vi fandt. Adam, prøv lys. Hallo, man kan gå opad der, gutter. Man kan gå Kom, opad til der. mig. Ja, det er rigtig lys. Adam, kom tilbage. Kom tilbage, Adam. Jeg er 100% på, at vi fandt det her.
Nej, det var ikke så rundt, tror jeg. Jo, kan I ikke huske, der bor? Nå jo, Nej, det her. Det er billeder og sådan noget, der er her. Og det er lige derinde. Du burde være herinde et sted. Der er et øje. Der er, Shit. der er en bog på... Der er et hjerte på. Hvad er det? Gå ind. Hvad er det? Så kom den ind. Nå, det er Den her vej. Ja, det er den her vej. Nu kan jeg huske. Vent lige, jeg skal lige vise. Højre eller venstre? Fuck det højre. Nej, vi har lige været. Jeg har fundet det der. Hvad er det, vi lavede for en skyld? Nå, ikke det der, jeg har fundet det nu. Jeg har fundet det. Hvad for noget? Det her Gå over tilbage, vi venstre. skal tilbage. Har du bare gå den anden vej? Og jeg må ikke skrige den her gang. Min bror bliver ordentligt sur for mig. Ja. Skal vi tilbage? Ja, det er her. Prøv at gå længere. Det er den der vej ned. Ja, det der også bare det der. Jeg tog min headset af. Ah, det kæft. Ja, Det var jeg gjorde. det er den der Morkille Bell comic. Ej, jeg var så bange. Ew, my dick was so hard. Og Oh der shit. De hoppede bare op. Ja. Var det den her vej? Det var jeg ikke. Dykkeudstyret plejer altså altid at være Sam. derinde, hvor vi fandt billederne, bare så I ved det. Ja, men kunne I ikke huske det der bord? Kast det Ja, jeg kan molotov. altså også huske. Det må jeg lov til. Hvad var det, du fik chok over? Shit, de skader Men mig. lige pludselig var der sådan en der ting, der sagde psst. Åh fuck, det skød mig. Åh hjælp, jeg har helt nede liv. Jeg kommer nu! Hvad er det, jeg siger? Oh, shit. Det var altså... Jeg prøver lige at gå tilbage og kigge. My name device. Altså, Det var- jeg husker altså, det var som ved bordet. Adam? Ja, men gik længere op, der var det der kom. Ja, jeg kan godt huske det der. Ja, jeg kunne huske, jeg fik et chok af det hver gang. Nej, men hallo gutter, den der vej, vi gik først, ikke? Vi skal prøve at gå den vej, fordi at... Hvad fik jeg? Jeg fandt et eller andet øjesten eller sådan Ja, noget. der var et øje eller et hjerte på bordet. Nej, det et er øje, broken, et det er hjerte, broken eller- toy. Hvad? Hva? Broken toy. Broken toy, ja. Hvad er det? Hvad? Det er ødelagt, det der børnelegetøj. Udlagt legetøj, ja. Jeg har 2 gange batterier og rigtig mange lygter. Og så har jeg meget... Jeg laver et eller andet tøjfed. Men jeg skal lige se, hvor mange batteri min lygte har. Og den har kun 16%. Jeg recharger den først og sidst. Ja, jeg har også rigtig meget batteri. Ja, Lad os gå Der er videre. kun en. hvor skal vi hen nu? Skal vi gå tilbage til Morkilvæld? Ha! Jeg har også kun nyt batteri. Nej, går vi ikke herned igen? Jo, vi skal jo... Ja, dykkeudstyret plejer at være derinde, hvor vi fandt det første ting. Jeg er glad for, at det er uendelig gas. Ja, det er jeg også glad for. Hvor så er det, du skulle ned det der hernede, ikke? Og så skulle man finde gas. Oh my god. Vil I Det bliver nok lavet om. Nej. Ja, må det ikke den er her et eller andet sted. Lad os Jamen. bare følge det her bræt. Åh, venner. Der var et eller andet sted, ikke? Hvor... Der hvor vi gik første gang, kan du ikke huske? Den går opad lige der. Det skal vi gå op. Hold det kæft, man. Fik det chok? Nej. Det var irriterende at høre på. Jeg sagde det kun én gang. Jeg sagde det sådan der. Jeg fik et chok af det. Altså der, hvor den gjorde det ind i spil. Ja, og fuck, det var kæft. Og det død, mand. Kuffert. Wow. Vi kan ikke komme længere. Iskold. Fuck dig. Vi kan ikke komme længere. Vi kan gå den der vej. Eller kan vi det? Vent, nu... Hvor er du? Det her, det er på vej. Den er ikke så kraftig længere. Den er ved at løbe ud. Her er den måske. Er der noget her? Vil I komme over? Den er Der er en kørestol her. Åh. Nej, det er der ikke alligevel. Hallo, kan I ikke huske til venstre, ikke? Ja. Nej, ikke, men den der vej, Samuel gik først, mig og Samuel gik. Hvor Folder gik til højre, og vi gik til venstre. Jeg tror, den er til venstre derhen. Okay. Ja, lad os prøve. Chok. Tror lige brandstrøm. Hvor er I henne? Nå, derovre. Vi skal bare bede de nikker, hvad ved Vi skal de? lige ende episoden her, dreng. Og så spiller vi videre der. Eller afspiller videre, eller optager videre. Det var alt for episode 4. Ja, og ha' en vi god håber, dag. I kunne lide det. Vi ses til næste afsnit.